skolan längre tid än lågningstiden. I've never used this camera before. Like this. Men et nyt samarbejde mellem madskolerne og ældresagen har betydet, at 100 ekstra frivillige meldte sig til en sommer med kødkrydderne. Og det har stor betydning for tilhøjet, at der er en skole, der er leder af madskoleprojektet. Samtidig med den ferie, siger Damsgaard.